træner. Hvad laver I? I fører en podcast, laver I? Nej, du? Jeg fjerner bladet. Hvad laver I? Jeg bliver ved med bæsten for helvede. Nå, for satan. Skal jeg så sige noget? Det er så lang tid. Hvad fuck laver jeg? Jeg har ikke nogen idéer. Min hjerne kan ikke tænke Nej, til du. Jeg laver en ny person. Og så er det mig efter ham. Okay, utroligt. Jeg tager hatten af, hvad laver I? Jeg sætter mit hår. Hvad laver I? Jeg hiver mit hår. Vi er af. Ja, hvad laver I? Jeg prøver at piske nogen, hvad laver I? Jeg tænker efter mad. Laver I? Jeg beder på en mærkelig måde. Tror jeg. Jeg tager fat i mit hår og prøver at sætte det. Nå. Ja, det er det. Hvad laver I? Jeg boller en kat. Min albu! Jeg fik albu skid! Will Smith and Martin Lawrence, I'm a bad boy. When I get off my ass and got to the cash and got in my bag, boy. Er vi klar? Er vi klar? Spiller golf. Hvad laver I? Shit. Jeg håber ligesom Fortnite. Jeg spiller rumbold. Jeg skruer i noget. Hvad laver I? Rører rundt på noget. Jeg prøver at lave shadowboxing. Hvad laver I? Ja, det er så din tur. Jamen, du Hvad laver du? det er lige det. Hvad laver jeg? Det ved jeg ikke. Du skal jo fortælle mig. Jeg laver tryllekunst med min... Jeg er ved at blive træt af det her. Hvad med jer? Hold kæft, det er hårdt, mand. Kæft, det står også mærkeligt. Boy, if you don't get Jeg er lige kommet ind på et stadion, efter jeg har stjålet en puk. Hvad laver I? Ja, det... Jeg fejrer med et flag. Jeg fejrer med et flag. Jeg trykker. Hvad laver I? Jeg prøver at tage billeder. Jeg træner på ryg. Okay. Er I klar? Klar. Vi er nye movement, okay? Ja, lige moment. Okay. Jeg nakker Willis K's hat af. Jeg giver Villa til low til fade. Jeg klasker det der ting. What? Bro, what are you talking about, man? Ja, jeg klasker Willis, efter hun har fået ny værkort af Willis K. Jeg beder et publikum om at være larmende. Hop, tror jeg. Kæft, jeg vil gerne hjem. Jeg kan se det efter publikum. Jeg så igen Willis' hat af. Jeg prøver, jeg slår Villas ben ned. Jeg prøver at få Willis K's hat af som lille. Det er fucking din tur! Jeg sidder og... Du står, by the way. Og sige til hende, at den skal få af. Fuck dig selv af. Nej. Ny moment. Fuck dig. Nej. Det er ikke... Det er en god. Står du her? Fisker, hvad laver I? Pisker Oliver, hvad laver I? Jeg pisker Willis efter... Jeg ved det ikke. Hvad laver du? Det ved jeg godt for helvede. Jeg så en gammel fed mand ned. Jeg kan så glasset for en gammel mand. Det er okay. Jeg pisker en gammel mand efter at skulle have masser af penge. Jeg kaster penge. Cap. Til en gammel mand. Jeg tager et spil efter, jeg kaster penge efter ham. What? Bro, what are you talking about, man? Jeg mimer, at jeg fisker. Jeg tager Olivers trøje af. Jeg åbner et vindue, hvad laver I? Jeg kaster Du det. åbner fandme ikke et vindue, sådan der. Daddy, chill. Skulle du komme? Nej, ikke kom. Kom. Jo, kom. Kom on. Lad nu være! Nå. Jeg binder mit snørbånd. Hvad laver I? Jeg er til strømmer på, hvad laver I? Jeg kilder min fod. Hvad laver I? Fuck. Jeg klør min fod. Nej. Jeg giver min fod en tape og fade. Jeg er autist, hvad laver I? Hey! Jeg masserer min fod. Hvad laver I?
Jeg er i gang med at få mine bukser på. My business not Benny. Og det gør du den her vej? Ja. Jeg spiller fodbold. Hvad laver I? Hvem fuck spiller fodbold? Nå, okay, jeg tager bolden, og så kaster jeg op, og så sådan. Ja, det gør man. Jeg tager mine benskinner på. Det er mine knæbeskytter på, ja. Ja, jeg pudler æbler. Hvad fuck Det må gerne lige skrue ned, ikke? Jeg sagde... Fuck, det er Ja, vi er færdige nu, fordi Du skal være hjemme. You go dry when y'all be fucking when I hit jacuzzi. Any, many, miny, mo, too many tools I be using. It feel like a groupie and fuck you the first night we in. Take my pockets full like baby them. Boy, your ass is not a threat. fisker, hvad laver I? Fisker Oliver. Nej. Jeg slår en hjemløs mand. Og så er det mig efter ham. Jeg trykker, hvad laver I? Jeg prøver at tage billeder. Jeg træner på ryg.